H.C. Andersens Børnehospital i Odense er en af Danmarks største børneafdelinger. Med 8.000 indlæggelser og 14.000 ambulante besøg om året, har børneafdelingen samme størrelse som et almindeligt dansk sygehus. Hver uge får børneafdelingen besøg fra danske hospitalsklovne. Axel Bang trækker i klovnetøjet 2 gange om ugen og bliver til hospitalskloven Pablo. Når Pablo er der, handler det ikke om sygdommen. I stedet fokuserer Pablo på den del af barnet, der ikke er sygt, og hjælper barnet til lettere at komme igennem de nødvendige behandlinger, selvom det hele måske kan virke en lille smule skræmmende og være smertefuld. Det har vist sig, at når Pablo har været på besøg, spiser børnene mere, de er mere afslappede, og de er mere motiverede til at komme op af sengen. Derfor er hospitalsklovene også blevet en integreret del af personalegruppen i afdelingen, ligesom andre hospitalsklovene er blevet det på hospitaler over hele Danmark.